Hej. Det her er bare en lille kort update video. I morgen der skal jeg i skole. Så kun måske, så kommer der en video ud med mig og Olli, der laver et eller andet sammen. Okay? Og jeg er glad for, at I gider se mine videoer. Og undskyld, fordi I gider skrive kommentarer, fordi like videoen, men mest disliker, det vil jeg selvfølgelig lidt ked af. Jeg er meget glad for, at I gad og like videoen, ikke dislike, fordi at jeg og Olli laver en hel masse videoer. Og gå ind og tjek Oliver Nielsen ud. Han lavede en video om slægttyv og syge ting, I ikke skal gøre derhjemme. Eller i hvert fald deromkring. Ja. Og tjek nogle af hans venners kanaler ud. Thaj Sarko, Gustav Olsen og BMX H, tror jeg. Men ja, det var så bare den her video. Håber I har det godt. Farvel. Ha' det godt. Sebastian Rasmussen. Rulle.